Hold Mary. Må jeg ikke låne den af dig? Hold Mary. Du kan få lov at se et naturfænomen her. Må jeg ikke låne? Hvis I kigger herind. Det er Svendsen, der... Han har siddet sådan der i over en halv time. Det er fantastisk. Hey, Stejler, jeg ikke ved ud. Der er med musfælden i. Hey, gummikylling, Søren. Han er siddet sådan lidt af time. Ja, over en halv time. Ej, men det er jo fantastisk. Direkte smukt. Ja, uden. Det er et arkitektur. Men vi har tjekket, der er en puls. Det er ikke sådan noget fløde. Det er sådan noget overskudsfløde, jeg har. Jeg skal ikke bruge det for. Ja, men. Ja, sluk lyden. Der er fedt.